Der kommer 300-400 ekstra biler på kystvejen, når DLG-byggeriet det står færdigt. Og med den udfordring, så har vi en forventning om, at de skaber en sikker skolevej for vores børn herude ved Lyngen Skole. Forældre til elever på RTØ Fællesskole afdeling Højmosen er bekymrede for den stigende trafik på kystvejen. Jeg sidder som forældrerådsrepræsentant for anden årgang på Lyngen Skole. Og min bekymring går egentlig lidt ud på det her famøse DLG-projekt, jeg er i gang med at opføre lidt længere ned ad kystvejen. Vi er rigtig mange forældre herovre, som er bekymrede for den her skolevej, vores børn de skal køre på hver morgen og om eftermiddagen. Og egentlig lidt en fælles opbakning både fra skolens ledelse og skolens bestyrelse om, at kommunalpolitikerne de bliver simpelthen nødt til at gøre noget for at sikre vores børn. Fordi sådan som tingene er lige nu, og sådan som tingene bliver i fremtiden med de her 300-400 ekstra biler i døgnet, så er vores børn de er bare alt for udsatte. Jamen altså det sidste års tid, der er lige her, hvor vi står, der har vi lavet en hævet flade til 30 km i timen for at sætte hastigheden ned lige her ved indgangen til kirken og til skolen. Og så har vi lavet trafiktællinger for at følge trafikken, altså sådan vi løbende kan følge med. Og tællingerne de viser os både, hvor mange der kører, både biler og lastbiler, men også hvor hurtigt de kører. Så det er sådan det, vi har lavet ja, hernede, så op på stien, som forløber heroppe bagved og som egentlig kører hele vejen om fra Jomfruskroen og helt ud til Snorre Landevej. Der har vi lagt ny asfalt, og vi har klippet lidt beplantning til, og altså sådan generelt været efter stien, så den er i rigtig god stand nu. Det billede, der tegner sig i dag, det er, at der er meget, især om morgenen, meget hektisk trafik hernede for enden af Højmosevej. Og de har en overgang, hvor der står en skolepatrulje, som ligger forholdsvis tæt på hjørnet af vejen. Og så tænker jeg, at kommunen vil lave en indfaldsvej ud i Snoghøj, hvor bilerne skal ledes ind og ud, men hvis der er kø om morgenen, så ved alle folk, så tager de alternative ruter, og så kommer der rigtig meget pres på kystvejen. Og en af de løsningsforslag, vi egentlig har lagt op til, det er, at man laver en lysregulering hernede ved Højmosevej, for at trafikken nemmere bliver ledt ind og ud af Højmosevej og forbi kystvejen, for at sikre vores børn også, at vi har en overgang med noget lys, der er sikre, når de skal hen over den vej. Og så har vi en anden problematik, det er alle de børn, som kommer over fra Snoghøj, når de skal krydse vejen ud ved Vesterballevej og ind på cykelstien og gå op mod Lyngen Skole, så er der ingen steder, hvor de børn de kan komme over vejen med nogle former for lysregulering eller fodgængerfelt, der er sikkert for børnene, uden at de skal krydse vejen og hele tiden holde øje med, om der kommer nogle store biler. Og det er meget bekymrende for os som forældre. Det vi kan se med tællingerne, det er, at der kører ca. 1200 biler i døgnet på kystvejen, sådan som det er nu. Og i forhold til nogle af de andre strækninger, vi har i kommunen, så er det faktisk ikke så mange biler. Altså kører 2000 på Hertebygade som eksempel, som også er en skolevej. Men det er jo selvfølgelig stadigvæk nok til, at vi skal holde øje med det, og det vi særligt holder øje med, det er hastigheden. Altså hvor hurtigt kører de. Hvis vi kigger ud på den anden side, altså ud mod det nye DLG-byggeri, så kører de lidt velfrisk til. Så der kommer vi til at skal gøre et eller andet ude ved Ballesvej, når byggeriet det er lidt længere i processen, sådan at vi er sikre på, at vi får hastighed ned derude. Og så kigger vi selvfølgelig også på resten af strækningen op mod Snarmosevej og til de bump, der er på den anden side af Snarmosevej, for at se, hvordan udvikler det sig. Hvor mange biler kommer der til at køre, og hvor hurtigt kører de. Og det er klart, at hvis vi ser, at de kører rigtig hurtigt, eller der sker et eller andet, så skal vi selvfølgelig have det prioriteret. Altså på lige fod selvfølgelig med de andre tiltag, vi har i trafiksikkerhedsplanen for kommunen. Og det her det er lidt et opråb for os, som sidder i forældrerådet, fordi vi er det tætteste led af bestyrelsen og ledelsen på skolen, de har direkte til forældrene, til børnene. Og vi er meget bekymrede for vores børn, når de skal i skole om morgenen. Jamen jeg frygter, at der på et eller andet tidspunkt sker en meget alvorlig ulykke, og der er nogle af vores børn, der bliver kørt ned, og nogle forældre, der skal have en opringning, mens de er på arbejde. Og det vil vi for enhver pris undgå. Jamen, jeg tænker, det er, at kommunen de bliver nødt til at stilling til, det er at lave noget trafikdæmpende trafiksikaner herude på kystvejen. Og det samme, når du kommer ud fra Snoghøj af, så trafikken bliver tvunget til at dæmpe hastigheden. Og der bliver lavet nogle sikre overkørsler til cyklisterne med de små børn, når de skal cykle i skole. Vi har en idé om, at de fleste vil køre Vesterballevej og så den vej ind, fordi det er den korteste vej. Altså det er den vej, som Google viser fra motorvejen og ind. Og det er også der, vi vil have fokus på og skal kigge på og gøre noget. Altså der er rigtig mange biler oppe i krydset Vesterballevej, Snorre Landevej, og vi kommer formentlig til at skal lave et eller andet deroppe. Det kunne være et signalanlæg eller lignende. Så det kommer vi formentlig til at skal gøre for at hjælpe dem den vej. Men ellers så kommer vi til at følge det. Altså lige så snart, at der begynder at komme nogen herude, så kan vi i tællingerne kan vi se, hvad vej de kører. Og vi kan også ved at stå herude om morgenen, så kan vi se, altså kører de alle sammen op til skolen, eller kører de forbi og videre ud. Og det er jo altså, det er noget, vi bruger i vores arbejde med. Altså med planlægningen og med de tiltag, som vi nu har mulighed for at lave. Så synes jeg, det er lidt tankevækkende, at man kan afsætte 10 millioner til en supercykelsti, men man kan ikke tage stilling til på et udvalgsmøde i By- og Planudvalget den 9. april 2018,
om, at der skal laves nogle trafikforanstaltninger for vores børn, og det er altså bare alfa og omega for, at vi forældre, vi føler os sikre om morgenen, når vi skal sende vores børn afsted i skole. Og så synes jeg også, at det som borgmesteren han udtaler med, at det er meget vigtigt for Fredericia udad til at vise, at vi sikrer udvikling og bosætning i kommunen. Men så tænker jeg, hvem tænker på sikkerheden for vores børn? Hvem sikrer vores børns sikkerhed? Hvem sikrer vores sikkerhed som forældre for, at vi kan sende vores børn afsted klokken 7:30 om morgenen på en cykel med lygter på, uden at være bekymret for, om de bliver kørt ned 10 minutter efter ude på kystvejen eller ude i Snohøj? Jamen, det er en meget tæt trafik om morgenen. Det er et kaos, både når man skal ind til skolen og når man skal ud fra skolen. Fordi der også er en børnehave lige ved siden af skolen, der også har forældre, der skal aflevere deres børn. Og det kaos, det frygter jeg bare, at det ender ud i en meget alvorlig ulykke, fordi der lige pludselig kommer sådan en trafikforøgelse herude, som der kommer på grund af det her DLG-byggeri. Jamen altså, det bedste, jeg kan sige, det er jo, at vi følger det. Altså, det er ikke sådan, at vi lader os tilbage og ingenting har tænkt os at gøre. Altså, vi følger det tæt, og vi er i tæt dialog med de entreprenører, som er i gang herude nu. Jeg har møder med begge parter i den her uge, både i forhold til, hvad vej lastbilerne kører ud fra byggepladsen, men også for at få fejet, og altså, de her ting, de skal være herude i de næste halvandet års tid at bygge, så vi skal have styr på den dialog undervejs, så at vi kan følge det tæt. Når byggeriet det står færdigt, så tænker jeg, så har også forældre og dem her på skolen en forventning om, at så er der også gjort noget ved trafiksituationen, og så er vores børn de er sikre, så vi føler os trygge ved at sende dem ud i trafikken om morgenen. Fordi kommunen bliver simpelthen nødt til at tage stilling til, at der er et sted mellem 300 og 400 biler mere, der skal bruge den her område herude omkring vores skolevej som adgangsvej til og fra deres nye arbejdsplads. Altså forhåbentlig så flytter nogle af dem ind ud i området herude, så de kan komme til og fra på cykel. Hvis de kommer fra Snohøj eller Tavlo-Skærbæk-siden, jo, hvor der også er rig mulighed for at bosætte sig i øjeblikket, jamen, så vil de nok komme altså, ude fra Vesterballevej af. Hvis de bosætter sig ude i Golfkvarteret eller i den del af byen, jamen, så kunne de komme af Kystvejen. Det er sådan noget, som, ja, som tiden vil vise sig, og som det er en lille smule svært at spå om lige nu. Jeg synes, at det her byggeri herude, som borgmesteren udtaler, vi skal sikre, at kommunen står godt ud af til, at vi skal sikre bosætning i kommunen, men så tænker jeg, hvem skal sikre sikkerheden for vores børn? Fordi også her i Forældrerådet på Lyngen Skole, vi har en forventning om, at politikerne de tager stilling til det her spørgsmål, og der bliver afsat nogle penge til at lave nogle undersøgelser og til at højne trafiksikkerheden på Kystvejen og ude i Snohøj til og omkring skolen herude ved Lyngen. Men indtil nu så har det faktisk bare været en forgæves kamp, føler vi her, og nu er det tid, at også i Forældrerådet vi står frem, fordi vi er det tætteste led, der er til børnene, og vi er direkte talerør fra forældrene og til ledelsen på skolen. Og det er nu, vi siger fra og forventer, at politikerne de skrider til handling og gør noget for vores børn og sikkerheden herude. Nej, altså jeg kan sige jo, at jeg gør lidt reklame for kommunens trafiksikkerhedsplan, der hvor alle henvendelser vedrørende hastighed eller utryghed eller bare sådan noget, der har med trafiksikkerhed generelt at gøre, dem putter vi ind i vores trafiksikkerhedsplan. Og der kan man så se alle de steder, hvor der er, altså, hvor der er ønske om tiltag eller hvor, der er, altså, hvor man oplever noget utryghed. Og dem forsøger vi så en gang om året at opdatere og prioritere. Og så altså, sådan, at vi bruger de penge, der nu er til rådighed, bedst muligt, altså, så vi får mest muligt trafiksikkerhed for pengene. Og som vores borgmester udtaler på det her udvalgsmøde her, så vurderer han, at DLG-byggeriet det udvikler Fredericia som bosætningskommune. Men vi vil også gerne som forældre have, at kommunen tager stilling til, at de udvikler sikkerheden og trygheden for forældre, kommende forældre, der flytter til kommunen, og for de børn, der bruger skolevejen nu, og for de kommende børn, der skal bruge den i mange år fremover, der er sikkerheden, det er bare alfa og omega, og det er det eneste, vi vil med det her, det er at få kommunen i tale, og at de gør noget, og de gør noget nu.